København, den 13. marts 1945. Kære mor og far, klokken 9.30 i dag falder min dødsdom, og nu venter jeg på fuldbyrdelsen, som kan ske, hvornår det skal være. Det er ufatteligt, at jeg skal dø om få timer, men jeg må sige, at jeg ikke er bange. I må ikke tabe modet. Husk, at selv en spå falder ikke til jorden, uden det er Guds vilje. De kærligste hilsner fra jeres Bent.